jeg står herude med Jan Stig fra Horne. Jan, hvad er det, der skal foregå ude i Bjerremoos i morgen? Jamen, der skal vi have noget traktorringredning med veterantraktor primært. Og det er egentlig, vi er så en deltidsklub, som har eksisteret i en del år. Og så kom han på en Toppiddan i tanke om, at vi skulle prøve noget nyt, og han havde en idé ned fra Sønderjylland af. Og så prøvede vi en enkelt træk sidste år, hvor vi var mest os selv, og så var lige nogle få ekstra. Men så er der så mange, der har vist interesse for det, at vi faktisk har samlet 50 deltagere, som skal køre i morgen. Ja, hvor mange er der? 50, ja. Hvornår er der i morgen? Det er ude i Bjerremoos, men hvornår er der? Det er ude i Bjerremoos, ja, og det starter klokken 9. Ja. Der bliver der kørt i kolonner derhen fra Horne af. Ja. Og så starter vi med rundstykker fra 9 til 10, ja. Og så skal det trækket, eller selve ringredningen skal så køre fra 10 til klokken 14. Cirka 4 timer har vi regnet med, hvor vi regner med, at der skal køres 8 gældende runder med en enkelt prøverunde til start. Ja. Er der så noget med, at man kan komme i en finale og sådan noget? Ja, der er præmier til første, anden og tredje plads. Ja. Og det ser vi lidt frem til at se, hvordan det skal afvikles. Vil det sige, at hvis folk kommer, så kan der købes drikkevarer, grill eller pølser? Eller? Jeg vil sige, at for at styre, så har vi jo, der er tilmelding, altså de er jo meldt til dem, der er gældende kører. Så der er mad til dem, der er selvfølgelig bestilt mad til dem, og vi starter som sagt med rundstykkerne. Men hvis der kommer nogle tilskuere, så er der mulighed for at købe en øl, der handler om sodavand. Ja, godt. Jamen jeg takker her til Jan.